joking. Hvis det går hurtigere, ikke? Fucking dø! Ses! Vi bliver fyret til Mars nu. Okay, vil du ikke være med til at pose den her gang? Jo, vi kan. Opad. Hvorfor noget? Det gjorde jeg før. Hvorfor noget? Sådan pose. Nej, det gør jeg ikke. Det tør jeg ikke. Jeg bliver nødt til at holde fast. Det gjorde jeg. Okay. 3, 2, 1. Er du okay, Liv? Det er fucking sjovt. Det er fucking sjovt. Jeg kigger på kameraet hele vejen. Sidder mine vipper der stadig? Ja, gør mig lige. Ja. Nej, hvad du vil sige. Umuligt. Altså, jeg smiler hele vejen og kigger på kameraet. Det gik hurtigere den her gang. Ja. Jeg har propper i ørerne. Det har jeg også.